Kan du nakke ham? Kom, nu. Og ned. Stå. Luk motoren. Der sagde jeg, at jeg skulle tage en flyvetur på det. Og det er jeg batteri- fået for frugt nu. Dit batteri sidder løst. Ja, det er også løst. Hvordan synes du selv, det går? Det går strygende. Ja, det er godt at høre. Og tillykke med fødselsdagen. Ja, tak. Så er det sådan her, ikke? Den er ikke så Prøv ringe. Jesper, hvis du var det ikke vil se det, den du der, så sagde? kan du flyve på den der. Var det ikke noget, du sagde med, der skulle stikke i, eller hvad for noget i den, eller hvad? Og hvis du vil flyve med briller. Nå, okay. Men lige se, hvor meget forsinkelse er der på. Den er rimelig hurtig. Det er da okay. Det er lidt højt. Kan den være med Det skal være helt over. afstand? Sådan en hver uge. Ja, ja. Fødselsdag næste gang. Sådan må det være. Det er der, han laver næste uge. Tager sådan en månekage der, ikke? Og så kommer du lidt løskom på den. Ja. Her er det brumbær. De opdager det aldrig. Er du fra her? Brumbæren er. Og du kan også godt bruge frosne bær, det skal ikke være det, nu når sæsonen slutter. Ja, vi bruger bare sæsonens bær. Laver din kone sådan en til på næste tirsdag også hver uge? Den får jeg lige så tit, jeg gider. Du skal lime igen. Det tror jeg vist også. Ja. Hvor det er du det, kan han blod landing? Vil du prøve igen? Vi skal lige sætte batteriet ud. Var det fordi batteriet var af? Nej, du skal bare kaste den lidt stejlere op. Skal jeg kaste den op af? Den flyver. Er der hul i? Nej. Jo. Okay. Skal jeg kaste? Sådan her. Ja, okay. Ja. En gang til. Er du klar? Nej, nu fandt jeg. Nej! Nej, jeg tabte jo ned ad næsen. Igen.